Michael, du har jo fødselsdag i dag. Hvordan er det så at være 12 år pludselig? Det er sjovt. Ja. Kan du mærke alderen trykke? Nej, du føler dig ung og frisk, selvom du er alligevel 12. Det er jo det er lige nogle år. Ja. Godt så. Har du mere, du vil sige, inden vi lægger dig på nettet? Vi lægger ikke på nettet. Nej, selvfølgelig ikke.